Hvad hedder du, og hvad har du coachet i dag? Jeg hedder Mads Timmerby, og jeg har coachet O-line og D-line. Mads, hvad håber du, spillerne har fået ud af at deltage i dag? Jeg håber, de har fået en masse teknisk viden og noget mere erfaring med. Fedt. Hvordan har du oplevet niveauet og intensiteten har været blandt spillerne i dag? Jeg har oplevet, at der er en bred vifte af niveauer. Der er lige fra nogen, der lige er startet, og til nogen, der har spillet nogle år. Det kan man godt se mellem folkene. Er der noget, der har overrasket dig, både positivt og negativt? Det overrasker mig, at de hele tiden har hovedet op, og de siger ja tak hver gang. De er nogle velopdragende unge mennesker. Fedt. Er der noget, du tænker, I kan gøre anderledes næste gang? Nej, jeg synes, vi havde rimelig godt styr på det. Der var en god tidsplan, og jeg har forberedt mig hjemmefra, så jeg vidste godt, hvad jeg skulle. Når du sådan coacher spillerne, men også kigger på dem sådan med, hvem der skal inviteres med videre, er der så noget specifikt, du kigger på her på O-line? Jeg kigger på en god holdkammerat, først og fremmest. Fordi hvis vi ikke kan være gode holdkammerater, hvad fanden kan vi så være? Så kigger jeg på, om man vil det nok. Man kan også godt være en god, glad fyr, men hvis man ikke vil spille amerikansk fodbold, så kan man ikke blive brugt.